ding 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 ding. Ja, hej og velkommen til Christian og Emils Let's Play. Det her, det er vores første optagelse, men nu vil vi starte med at finde noget træ og så få noget mad. Det er Emil, der filmer, og så er det mig, der hopper rundt og spiller i jord her. Så lad os komme i gang. Start med at finde noget træ, så. Ja. Går jeg bare lige. Kan få der mange ressourcer, kul, mand. Og ja, grund til, at vores Minecraft skins forsvinder og sådan noget pisse hele tiden, det er ikke fordi, vi er noobs og ikke kan finde ud af at tage dem på. Det er mere fordi, Minecraft server, de fucker her for tiden, det bliver fikset i en ny update, men ja, i hvert fald, det er derfor, han ser så mega derp ud. Han er stiv, så. Ja. Det siger ikke så meget. Nej, jeg vil lade dig tale ud om, hvor grim jeg er. Kunne vi ikke komme videre, så? Skal vi have noget træ? Jeg har jo noget træ. Du har ikke nok. Nej, vi falder ned i vandet. Ah! Pjask. Ja, det lyder også som vand, det der. Nej, fuck, der er mange ressourcer jo. Okay, der fuckede Skype godt nok lige med den der mega irriterende lyd, der kommer. Jeg ved ikke, hvad det er, der sker. Det er ikke mit headset eller noget, det er Skype, der siger den der lyd der, fordi jeg har prøvet, hvor den siger det i sådan mega lang tid. Og så lægger jeg på, så stopper det. Så man skal skyde skylden på Skype, hva'? Det er Skype. Så også skal jeg have... Jeg skal bare lige lave to pickaxe. Okay, jeg også vil lave en pickaxe. Så ja. For helvede. Jeg kan fucking ikke finde ud af... Han er handicap, ham der Emil også. Emil, jeg skaffer noget cobblestone her til... Så vi kan bedre... Vi skal også snart lige til at bue os inden. Nu går der fucking creatures. Hvorfor kommer zombierne allerede, mand? Det er jo engang ved at være mørkt. Der er der ikke nogen zombier der? Jo, der er fucking sound på zombier. Nå. That's fucking weird. Så vil jeg lige lave mig en bitte pig, jeg kan tage det her. Bitte jern. Nej, nu kommer den der fucking lyd igen. Jeg ved ikke, hvad det er. Heldigvis er det ikke så slemt, den her optagelse. Så har vi også en ovn her. Det var mig, der skulle have taget det der, mand. Bitte ovn. Så går jeg herover og tager... der er også noget her. Det sker her. I der er fyldt med det. Og I er der også kul. Ja. Der er faktisk meget af det lige her. Hvad er jeg har fundet ud af, hvor de der sounds kommer fra. Vi skal også lige finde ud af, hvad vi vil lave i den her episode her. Og du har startet timeren, ikke? Ja, jo. Laver du lidt svært til mig, fordi at jeg har lige fundet et par edderkopper. Ja. Og en stor hjerne over her lige nu. Oh fuck, jeg skal væk. Hvad sker der folk, det folk her? Hvor den der? Jeg så da vi lavede kyllingdans, den kan jeg ikke finde. Så tror jeg bare, jeg vil dykke lidt her nede under jorden. Men skal vi ikke lige gå ned og... Ned og hvad? Jamen, henter dig. Hvorfor fald går du derned? Hvad? Hvor ned? Skal vi ikke bygge et hus eller et eller andet? Ej, stop. Kom her, hop. Hvad, jeg skulle ikke... Jo, men jeg står lige og ødelægger noget jord her. Hvad? Jeg har lyst til at ødelægge noget jord, Emil! Har du ikke noget mad? Nej, jeg kan ikke finde noget mad. Den her første episode, skal lige sige, som bliver nok lidt kedelig, fordi vi skal lige... Kan ikke fiske? Vi skal lige få lidt hul, vi skal lige gøre klar. Det
Det kunne være fedt, hvis man kunne fiske. Kan man fiske i Minecraft, Emil? Det skal nok blive lidt sjovere. Emil, fiske i Minecraft? Ja, man kan godt fiske i Minecraft. Og fiske i Minecraft? Det vidste jeg ikke. Skal vi ikke fiske i Minecraft? Vi kan godt fiske i Minecraft, hvis vi siger. Okay. Jeg er rimelig... Det vil sige, at vi vil ikke snyde overhovedet. Vi vil dog teleport en gang imellem. Dog vil vi ikke misbruge det, men... Vi vil bruge teleport, og... Ellers så ikke andre former for. Og jeg er... Emil, han er lidt mere øde end mig. Jeg er ret ny til Minecraft. Jeg købte lige her i går. Og så synes Emil, at... Du må fortælle om, hvor noob du er. Jeg er noob! Det er ikke glad med, hvornår du købte det. Jeg skal så sige, at han har spillet det 24 timer, så... Nej, jeg har... Han kendte godt... Han kendte godt Minecraft i forvejen, og havde spillet singleplayer og sådan noget over ved hans venner. Tja... Nu, jeg har fundet en ko! Løb! Kill it! Ej, dræb den lige, fordi... Kom her, lille ko! Ej, den har nogle søde øjne. Lille ko! Ej, den har nogle søde øjne. Ja, dø, dø, dø! Har den nogle søde øjne? Ja. Åh, den begik selvmord! Jeg træt af livet. Den hoppede ud over kanten, fordi jeg slog den. Så ah, løb! Au! Du kan ikke gemme dig. Der er en bitte ko her også. Så, going to kill that too. Hvad siger jeg klokken? Jeg skal lige sige, at vores episoder de bliver ikke så lange, fordi... Au! Vi havde selv en film, der var sådan de der... Der er nogen, der var 40 minutter, det... Hvis man godt kan lide at se film, så er det bare... Det er ikke altid, man gider at se, så... Så vi laver dem 10 minutter stykket. Dog så spammer vi mega hele tiden, men de kommer, når vi har tid til at spille. Vi vil ikke bare smide dem ud, så de bliver sådan noget halvfærdigt materiale, men vi kommer, når vi... vi kommer ad, men vi smider dem ud, når vi har tid, og... Ja, vi kommer, når vi har tid. Ja, vi kommer, når vi har lyst. Ja, vi lægger dem ud, når vi lige har tid, og så kæft, der er mange får og dyr her, mand. Jeg har kraftet med til to. Er nu bare færdig for helvede. Hva? Er nu bare færdig. Det gjorde jeg også. Nej, du gjorde ikke. Vi smider dem ud, når... Vi smider dem ikke ud. Vi lægger dem ud, når vi har... dem ud, når vi har lyst, så. Og tid. Vi har ikke så meget tid, fordi vi er ikke sådan nogle nørder hele tiden. Så nu siger du dem, der har tid til at spille Minecraft, de er nørder? Nej. Jeg sagde bare, at vi ikke er sådan nogle, der hele tiden spiller Minecraft. Dybt hul. Men nu er det ikke sikkert, at vi smider en milliard episoder ud, hvis vi ikke får, hvad skal man sige, lidt feedback. Nu snakker jeg ikke om likes og sådan noget, like-on og shit, men hvis folk godt kan lide det, vi ser, så laver vi flere. Men hvis folk ikke er så vildt med det igen, så skal nok ikke regne med, at de kommer. Hvem skal der flere af mine? Hvis folk godt... Det skal siges, vi lægger ikke video ud for at få subscribers og alt det andet. Vi lægger mest video ud, fordi vi har lyst til det, og det... Sjovt. Sagde, vi kan godt lide det. Vi lægger videoer ud, hvis folk godt kan lide det, vi ser. Ja. Er det ikke dem, der ser det? Det er vel ikke os, der ser det? Jo, så er du ikke også, hvis de ser det. Nej. Hold nu bare kæft. Nu skal jeg have noget mad, jeg skal. Nej. Der var alligevel ikke... Au! Jeg skal også til hjem nu. Jeg har, så vi kan lave på sengen. Men jeg tænker lidt, skal vi ikke... Der er sådan et starterhus, hvor vi bare lige graver os ind i en væg. Jo. Nu skal jeg have noget. Det er lidt emo det der, men det går nok. Graver os ind i en væg. Leo, jeg er til at dø. Ja, graver os ind i en væg. Det vil godt lide. For helvede, det er til, at man ikke kan løbe. Jeg har også lidt Hvor er du henne? Ved huset. Nu gik jeg så langt væk fra huset. Så. Jeg står og æder. Skal jo bare høre efter snart. Nej, der er røde rosa. Skal vi ikke have en hver? Jo, så kan vi være sådan rigtig gay-agtig. Du må ikke sige det til nogen. Kom så, Emil. Vi skal ind og afspærre vores hus. Ja. Så kom.
take my hand. Jeg laver lige nogle fakler. Hvad? Jeg laver lige nogle fakler. Bare lige 24, det må være nok. Kom her, vi kan vel bare lige dække det af. Vi kommer i hvert fald ikke til at bo her, det er godt sige. Der er lidt fakler her, og lidt fakler der, og lidt fakler der, og der, og der. Og Emil, vi skal lige have noget ting og sære herover og dække det her af. Ellers så falder vi bare herned. Der er jo lige sådan en bitte dør der. Ej, laver du en dør? Ej. Ej, jeg laver ikke nogen dør. Jo, lav en dør. Det er hyggeligt. Hvor fanden blev du nu af din baggage? Hvad siger timeren? Det ved jeg ikke. 10 minutter. Skal vi også til at stoppe nu? Kommer du ikke hans hus, så vi lige kan afslutte episoden? Jo, jeg kommer nu. Du, flyvende super. Men vi skal have bygget et bitte hus. Hvor er det, Emil? Emil, kom nu herhen til mig. What? Hvor fanden er du? Nå, der. Jeg gik lige for at lede, altså. Åh, det er så irriterende, at jeg ikke kan lide. Nå, vi skal som sagt have bygget et hus. Men vi venter til næste episode. Det er ikke så meget i den her episode. Det er jo mere bare lige for at finde ressourcer. For at slå Christian. Men sådan noget. Men ja. Så vi ses. Så i næste. Vi ses, ja. Næste episode kommer snart. Ja, den kommer snart. Den første her bliver nok lagt ud i dag, den 20.10.2012. Men vi håber som sagt at få noget feedback og så videre. Vi kunne også godt bruge en baggrund til vores kanal, hvis der er nogen, der har lyst til det. Det skal ikke sige som om, at jeg bare står ude med hånden og bare vil have noget af jer, men hvis der er en eller anden, der ja, et helt, så slutter det, vi. Og har lyst til at lave en bitte kær baggrund til os, så vil vi være glade for det. Så tak for nu. Vi ses næste. Vi ses i næste afsnit 2014. Ja, så farvel. Hej.